Der er vist ingen, der kender svaret, men er det klogt at give 1 milliard til Peter de andre drenge? Eller spiller vi hasard? Alt det vi ikke har. Er det terror eller fortvivlelse i en tabt sjæls labyrint? Der ender i tømte magasiner og endnu en smertefuld splint ind i hyggelandets tro på, at det hjælper, når de store siger kom, og vi springer til med bomber og gør præcis, hvad de beder os om. Det er længe siden vi boede i et stille land, og vi bomber løs i lande, vi ikke selv helt forstår. Og der er ingen undskyldning, kun forklaringer, ministers tomme blik. Jeg tror de færreste kan tro på bomber, på maskingevær og klik, klik, klik. Jeg kender ikke Anders Fogh Rasmussen, kun hans politik. Jeg ved, han klarede sig fint og fik en position, imens 51 unge fik en kiste, efterlod en kæreste, kone, mor, far, børn, by, som tak for deres indsats. Og så er der de, der kom hjem uden at finde hjem, uden at finde ind eller ud eller op eller ned. Er det mit land? Er det den hånd, den arm, den skulder, den hjælp jeg får? Og er den stat, der har sendt mig ud som mig og hjem som en anden? Er der bare en her i salen, der vil tro, at Anders Fogh Rasmussens karrieredrømme kunne gro til NATO-magt og prestige uden utvetydig støtte til USA og 51 unge i hver deres kiste? Og der er gade, der gik og kom, sender blomster og sig selv til faldende soldaters begravelser, og sender 300 iraker i armene på amerikanske bødler. Familien Danmark elsker en blød mand fra Midtjylland med blod på sine hænder. Jeg husker Guldbrandsens film, der manglede The Smoking Gun. Jeg husker begejstrede artikler om forsvarets pressechef. Han lagde den helt rigtige strategi for at beskytte sin minister. Er det nu så stort? Er det virkelig cool at være doktor i spin? Er det virkelig det, man skal lige nu? Win, win, win. At hindre journalister, dig og mig, adgang til informationer. Jeg taler til jer, der læser i Aarhus RUK på Syddansk og KUA. Er det det, I vil med jeres liv? Læs Tunnel, læs indad, læs dig selv. Er det virkelig det, du vil? Er det det, du vil med dit liv? Jeg tror, der er en snigende fascisme i vores tid. Jeg snakkede med en veninde i går. Vi er bange. Jeg tror, det kommer langsomt.
stjæler barndom fra børn. Vi tænker kompetencer og udviklingsplaner. Og giv den styr og alle de andre til lært faglighed. Det eneste der er brug for er nærvær, kærlighed og fantasi, en levelse, tid. Og der er læring i alt. Og børnene står på afstand og griner, fordi vi ikke kan se. For vores usikkerhed. Vi presser penge, fordi der ikke kan håndtere penge. Vi lukker bankers huller og efterlader tvivl og en regning på gulvet. Og ham der samler den op, sætter sit kryds så langt fra alt det vi troede på. Alt det vi troede vi havde lagt bag os. Om få år kan du ikke låne hvad du vil på biblioteket. Om få år og så er der Inger Støjberg. Jeg ved ikke hvor vi skal starte og slutte. Jeg tror vi slutter her. Hvordan er familiesammenføring blevet et skældsord? Hvad er det verdens 7. rigeste land ikke har råd til? Hvor er det fattigt, hvor er vi fattige? Hvor er det pinligt at se mærke, høre mennesker tale om at vi ikke har plads? Hvad er det lige du mangler? Hvad er det lige du mangler? Hvad er det lige du mangler? Så er der drengen, der gik amok med sit gevær en tilfældig dag i vores by. Det er så svært, jeg tror vi må gemme vores forarvelse, forsøge at starte på ny. Er der en ulighed, en arrogance i vores verden, der sætter ting i gang? Er løsningen fedt? Politi, våben, mere vold, overvågning og kontrol af den sang. Og føler du dig fri? Og føler du dig fri? Alle ved alt om alle. Hvad ved du egentlig? Og føler du dig fri? Jeg tror der er en snigende fascisme i vores tid. Jeg snakkede med en veninde i går. Vi er bange. Jeg tror det kommer langsomt. Jeg tror der er en snigende fascisme i vores tid. Jeg tror det kommer langsomt. Jeg tror der er en snigende fascisme i vores tid. Jeg tror det kommer langsomt.